Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan regne på magnetfeltet omkring en lang lige leder. Det må jeg heller lige få taget med her. Det er sådan, at hvis man har en leder, så tegner jeg bare en streg her, som der går strøm igennem, eller en strøm på I ampere igennem, så vil der omkring den her leder blive dannet et magnetfelt. Man kan finde ud af retningen af magnetfeltet ved at tage sin højre hånd og så gribe omkring lederen, sådan at tommelfingeren peger retning af strømmen, og så at fingrene kommer den her vej rundt, når man holder om dem. Så har vi så resten af hånden, der stikker ned her. Så vil retningen af fingrene vise, hvilken vej magnetfeltet ligger. Det vil sige, hvis jeg skal tegne det op, så kan jeg sige, over lederen så på min tegning, der vil magnetfeltet komme op af papiret, fordi fingrene, der griber omkring ledningen, peger op af papiret på det her sted. Det indikerer vi ved hjælp af de her små cirkler med en prik i, hvor man tænker på, at det er en form for pilespids, man ser forfra. Eller en pil, man ser forfra, så det er spidsen. Og det er der selvfølgelig langs med hele lederen. Tilsvarende, hvis man går på den anden side, så vil fingrene pege ind i papiret. Og vi tegner det så ved hjælp af de her ender af pilespidsen, hvor vi kan se fjerne bagfra. Så retningen af et magnetfelt, der bliver lavet af en leder, kan bestemme ved hjælp af den her højrehåndsregel. Jeg kan findes gribe om lederen med højre hånd. Så har vi styr på retningen af magnetfeltet, der bliver genereret. Det er sådan, at hvis man ser på lederne her, og måske ser den lidt fra siden af, så vil magnetfeltet komme ud herover, så bevæger sig en cirkel rundt om, og så ind i papiret igen, og så tilbage, hvor vi startede. Sådan at den kører hele vejen rundt omkring. Gør den lige lidt tydeligere, så det er lettere at se, jamen, hvor er det, vi er foran lederen. Hvor er det, vi er bag ved lederen? Sådan her. Så der ligger magnetfeltet og kører rundt. Og vi kan også lige sætte en pil på, så vi har retningen. Sådan. Så det kan vi finde ud af bare ved at gribe om ledningen, og så er vi egentlig færdige. En anden ting, vi skal have styr på, det er styrken af magnetfeltet. Den er givet ved følgende sammenhæng. Styrken af magnetfeltet B er lige med en konstant mu 0 gange I, og så delt med 2 pi, og så radius ud til lederen. Så jeg prøver lige at tegne det lidt anderledes her. Hvis vi har en leder, der ligger herinde i midten, og vi kan lige tegne den sådan, at strøm ud af papiret. Det er igen vist ved den der prik. Så kan jeg prøve at gribe om den, og så kan jeg finde ud af, at magnetfeltet, det skal pege i den her retning. Det vil egentlig ligge i cirkler rundt omkring lederen. Sådan der. Og styrken af magnetfeltet er så givet ved den her størrelse. Så er vi tæt inde ved lederen, jamen så er magnetfeltet stærkt, og kommer vi langt ud, jamen så er det blevet meget mindre. Og det er simpelthen fordi, at det aftager med en over afstanden. Så det er det, den her formel siger.
Det kan vi så bruge, hvis vi skal regne på forskellige geometrier. For eksempel hvis man har to ledere. Man kan forestille sig, at man har en leder, der er heroppe. Kunne jeg godt tænke mig, at det bare bliver sådan en ret linje. Og tilsvarende har man en leder hernede. Og for at gøre det lettere at regne på, og for at den her sammenhæng gælder, så skal vi have, at lederne er uendeligt lange. Så det siger vi ja her. Og hvis vi så har, at strømmen løber til højre i den øverste ledning og til venstre i ledningen forneden, så kan vi finde ud af retningen af magnetfeltet igen ved hjælp af griberreglen og finde ud af, at den kommer ud af papiret fra den øverste leder ovenover den og går ind i papiret fra den øverste leder, når vi er under lederen. Så langt så godt. Tilsvarende kan vi finde ud af med griberen med lederen, hvor strøm går i den anden retning, og så finder vi ud af følgende mønster, at over lederen går magnetfeltet ind i papiret, og under lederen kommer det ud af papiret. Og så kan man så prøve at tænke på, jamen, hvad bliver feltstyrken de forskellige steder, og for at gøre det lettere at regne på, så kan vi prøve at tage koordinatsystem og lægge ind. Og vi har, hvad kan jeg sige, en x-akse her, hvor vi har x lige med 0, og så har vi en x på afstand L, hvor L så er afstand mellem de to ledere. Så i det område, der ligger herinde, der bliver de to magnetfelter lagt sammen, og i det område, vi har herop, der bliver den ene lagt til, og den anden trukket fra, og tilsvarende her bliver den første trukket fra, og den anden bliver lagt til. Så det er sådan lidt med foretegnen på det, man vil. Men vi kan jo prøve at lave en funktion, der viser det her. Fordi vi har magnetfeltet i et punkt x. Hvis det er ud fra den første leder her, så må det være noget med den her størrelse mu 0 gange i. Og så havde vi størrelsen 2 pi. Det går igen i det hele. Så det vi mangler at tage med her, det er hvor langt vi er kommet væk fra de enkelte ledere. Da vi har x lige 0, hvor den første leder ligger, jamen så er det bare x-koordinaten, vi skal bruge for at finde afstanden ind til den her. Så det bliver noget med 1 over x. Og så skal vi sige plus. Og så kan vi så tage bidraget med fra den anden, hvor vi så har flyttet alle de her værdier, bare med hensyn til x. Og så skal vi have vendt fortegnet, fordi strømmen går i den anden retning. Så det bliver noget med l minus x. En over her. Og så har vi den funktion, der fortæller os, hvordan magnetfeltet ændrer sig, når vi går i den her retning, altså på tværs af de to ledere. Prøver man at skitsere funktionen, vil den se nogenlunde ud på den her stil. Vi har x-aksen herud, vi har værdien L her, og vi har værdien 0 herinde. Så er de op med en anden farve. Midt mellem de to ledere, der vil feltet være mere eller mindre konstant, det vil være meget fladt. Og så vil den ellers vokse op og blive meget stor lige omkring L, og også blive meget stor lige omkring 0 her. Og så på den anden side, så vil den gøre noget stil med det her. Fordi retningen på magnetfeltet, det skifter, når man lige kommer over på den anden side af en leder. Og ja. Så det er det, vi ser på begge sider.
Og så vil den ellers, styrken af magnetfeltet ellers bare falde ud, når vi kommer længere og længere væk. Men sådan her kan man komme til at regne på styrken af et magnetfelt omkring en leder.